Andreas, jeg er 7 år. Jeg vil gerne fortælle om de fjernede ting, vi har. Okay. De her 2 biler, det er sådan nogle, de kører cirka lige stærkt. 10 eller noget. Cirka sådan nogle kilometer i timen. Cirka. Den Mercedes. Det er faktisk, de her 2, det er sådan nogle RC-kar, det kører cirka fra 8 til 10. Og de her, det er sådan en helikopter. De her 2, den her bil, det var første dag i fløjet, men og første gang. De her 2, det er sådan nogle droner, sådan nogle, man kan have i munden, sådan nogle landkolopter. Og den her, sådan Hubs LX4, det er en rigtig drone. Helt rigtigt. Her har jeg en Urus. Den er en fremtidsbil, der måske kommer i fremtiden. Her har jeg sådan en overfor, der kan vand, sand og sne. Og de her 3 biler, det er nogle, så er nogle fra morfars. Og det går 40, 40, 65. Jeg kan også ride, altså det der inde i den. Her det der inde i den, det er det samme, det er den samme undervogn. Og den her, der er helt anden undervogn. Den kører 65. Den er tung. Her har jeg så en, som min storebror havde kørt med. Den var lille. Det var den hurtigste. Det kører 10. Og det vil jeg med storebror. Og nu vil jeg gerne vise nogle af de biler, jeg har. Det er den her. Prøv at se den. Den kan lave spil til, det er det her. Det var en god idé. Men så kan den hoppe. Og så kan den alle mulige tricks. Så nu vil jeg gerne vise en Hubsan. En Hubsan X4, det er det der selvom. Så er det nogle gange. Lille bil. Så skal jeg vise den her. Den fik jeg i julegave sidste år. Og den var så det sidste, jeg skulle vise jer. Farvel!